Okay, her er lidt hjælp til dig, som måske ikke kommer til spot i år, men som måske kunne få lyst til at komme næste år. Vi vil lige vise dig, hvordan det egentlig ser ud her på festivalpladsen. Vi starter med de røde bygninger derovre. Den til venstre, det er den hedder officersbygningen, og den røde der længst væk, det er officers... Nej, det er ridehuset, nu skal jeg lige tale ordentligt. Det er ridehuset. Det hvide telt, det hedder officersscenen. Det er det, P3 styrer i år. Så kører vi lige over til den grønne plads, hvor man kan købe øl og chille og hvad man har lyst til. Og her til højre har vi så musikhuset, hvor der er flere forskellige sale med musik i. Hvis vi kigger en tur ned, ja, så kommer vi ned til amfiscenen, hvor der er nogle vældige mennesker, som har opstillet en masse boder og en masse sjove ting. Og det er blandt andet her, at man kan møde GAFA, man kan møde Koda, man kan møde en masse musikforeninger og de uafhængige pladeskaber. DUP hedder de. Og i hele taget bare hygge sig dernede, ser jo ganske hyggeligt op ud heroppefra. Sidste, det er simpelthen med musik, det nye musikkonservatorium her i Aarhus, hvor der også er en del koncerter inde i løbet af spot. Der er også nogle andre scener på spot, dem kan vi simpelthen ikke se herfra, men dem må du kigge dig til på deres hjemmeside, Vauxhall og Train osv.